Velkommen til Airtox Dominant pop-up event i Bygma. I dagens anledning der har vi en del kæmpere, der er til stede. 100 billetter på højkant i dag, som er sponsoreret af Airtox, så det er mere at slå til. Det var for sygt, det her. Du skal ikke lige over og teste drengene over i... Nej, jeg er faktisk ikke god til det. Mine damer og herrer, det er blevet tid til dagens face-off. The moment we have all been waiting for. Fighting out of Copenhagen, Louis Tastrum, fighting out of Great Danes, Oliver Petersen, 6. juni i den ikoniske KB-hal. Ha' en fantastisk dag. Sunshine.